Vi er mega glade. Glæder os rigtig meget. Jeg har stadig sommerfugl i maven. Men de forsvinder nok ikke lige sådan. Aarhus-drengene The White Dominoes var de første til at indtage scenen ved uddelingen af årets Fatter Eskild-pris. Finalisterne dyster ikke bare om 25.000 kroner, men for første gang også om spilletid på næste års Spotfestival. Det er fedt at være kommet til finalen, og det er egentlig en ret stor anerkendelse af sig selv. Altså, det er jo en kæmpe bonus at vinde, selvfølgelig, men jeg tror lidt, vi er nået til enighed om, at vi har sgu gjort et eller andet rigtigt for at komme til finalen. Det må vi jo have gjort. Musikbranchen er jo sindssygt svær, og det er en jungle. En optræden på Spotfestivalen kan derfor være hjælp til at slå igennem. Det er jo noget, alle upcoming bands elsker, og jeg tror endda, at det er måske mere værd end de 25.000 kontanter. Med det brændende ønske om at slå igennem, er der meget på spil. Men de fire drenge holder hovedet koldt, inden de går løs på scenen. Det kommer til at gå skide godt. Så vi ved jo, at vi kan vores numre, så det eneste, der skulle gå galt, det er, hvis vi bare er nervebrav, men det går nok. Det går nok fint. Vi spiller røven ud af bukserne, ja. Og så er den ikke længere. Inden de skal på, smører bandet stemmerne med de sidste cigaretter. Første band er White Dominoes, som gerne må komme herop nu. Det er alt for godt. Sommerfuglene de er sådan lidt forsvundet nu, så nu skal jeg egentlig bare have et par øl og så bare nyde musikken resten af aftenen. Vi skal bare have whisky. Og vi skal have lidt whisky også. Ja, det er en god idé. Hvordan var det at sidde der? Det var fantastisk og godt, men det var helt kanon. Jeg synes, det gik pisse godt. Pisse godt. 4 timer senere er den sidste akkord spillet, og dommerne er klar med resultatet. Og navnet på orkestret er... Northern Assembly. Så skal vi vise de dommer, at de har taget fejl. Hvordan har du det nu? Skuffet, men altså... Northern Assembly, de var pissegode.